Hej. Lige nu befinder jeg mig tæt på Santiago de Cuba i en gammel borg, der hedder noget i retning af Morro. Jeg ved ikke så meget om den, fordi jeg ikke har noget at læse noget som helst, fordi jeg ikke har nogen bog at læse i, men det er helt vildt flot her. Virkelig smukt. Og vejret er også fantastisk. Der er vel en, 25 grader nu her. Klokken er vel 5 cirka. 25-27 grader måske. Det er behageligt. Lyden af bølgerne her i baggrunden og luften og den blå himmel, det er helt fantastisk at se. Jeg prøver lige at køre lidt rundt, så I må se og følge med i, hvad der er her. Ja, som sagt, det er et rigtig flot sted det her. Jeg håber, vi kommer i vandet lige om lidt her. Det tror jeg, chancerne er gode for. Det skal vi næsten. Det bliver helt godt. Så jeg er en anelse trist, fordi nu er der kun 4 dage til, jeg skal til Brasilien. Hvilket til selv ikke er en dårlig ting, men Cuba er en oplevelse alligevel. Kun 4 dage tilbage nu. Nå, hej igen.